Ja. Nu kan vi se, at pølserne de er ved at koge. Og det er rigtig smart, fordi du kan se, at pølsevandet det er sådan gult udenom. Og det var vandet jo ikke i starten. Og så nu ved man, at pølserne de er ved at koge. Og jeg er ikke kendt i mit eget køkken, så jeg bliver nødt til at finde ud af, jeg tror gaflerne de er herovre. Så med jer. Det vi skal huske det er, at vi har nogle brød, der skal varme. Og til det, der skal vi bruge i ovnen. Og det er ikke så godt at lægge resten ned i bunden af ovnen. Nej, den skal gerne. Ja, i midten. Sådan. Og så tænder vi på varmluft. Det er den der. 200 grader. Så lukker 200 grader, så du kan se. Der. Og varmluft. Så lukker vi og lader den stå op og varme lidt op til 200 grader. Så går vi hen og kigger på vores pølser. Og man kan se, at de er tydeligt færdige. De er lidt misfarvet, jeg ved ikke hvad det er. Det smager sikkert pissegodt. Noget i vandet med dig. Det man skal gøre, det er, at når man er færdig med de gafler, eller med rørgaflen, man må huske, at den har været kogende så varm, så må man ikke lægge den på bordplader af træ, for så kan det gå ild. Så skal man tage det af, og der kommer det svære. Så her i mit køkken, der har jeg fået lavet sådan en fin granit. Så kan man tage dem af, og så kan man sætte den på den. Og man skal ud igen, og på 0, og færdig slut. Så kan du se, så er der ikke rød længere her. Så er det slut. Men den er stadig varm. Men den er stadig varm, og man skal huske, når man har små børn med ude i køkkenet, og de skal ikke, I må ikke røre sig selv, fordi man kan mærke, at jeg brænder mig. Det gør jeg. Skal vi have sådan nogle små fløjlige herinde? De er rigtig gode. Hvor mange skulle der af dem? 3. Skulle der 3 af dem her? Nej, 4. 4. Nej, hvor mange pølser laver vi? Jeg laver 5. Så skal vi have 4. En, 2, 3, 4. 4. Sådan. Så kommer jeg herover og ser ovnen, som det kendte før. Jeg er lige prøvet lidt. Lige nær. Der er en fin temperatur. Sådan. Mens vi kigger på, eller det skal vi jo ikke kigge på, mens brødene er i ovnen, så kan vi kigge på det her, og det er drikkevarer. Det her det er ikke drikkevarer. Man tager først en kakao, rigtig god. Nå. Ja, men det tager vi senere, det er til dessertdrik. En rigtig god kakao kan godt anbefales. 10,95 nede i Brugsen. Rigtig god årgang 2008. Så har vi til den lidt dyrere klasse 1895 kroner. Rynkeby. Light. Rigtig godt. Og lidt mere. Rigtig godt. Til tilbehør kan man få kaffe. Rigtig god kaffe. Det er den bedste.